Så er vi på færgen. Klokken er blevet omkring kl. 20. Og vi har lavet det obligatoriske på sådan en færge. Gæder os. Vi har set kvindernes Tour de France, og vi har været oppe og spise til selvbord, så nu tror jeg, at vi skal slå maver. Og så skal vi bare vente på, at vi er i Oslofjorden i morgen tidlig, kan få noget morgenmad, og så rejse videre. Men det er også nogle dele af skridtet, det her. Så er det tirsdag den 25. juli. Klokken er næsten 17, og mig og Karen er ankommet til Finse, som står deroppe. Jeg har Finse Hotel herinde, Banegården. Og Finse, det er jo inde ved Hardangervidderne, og vi skal de næste 9 dage gå sydover igennem Hardangervidderne ned til Rjukan. Vi har ca. 128 km. Det bliver altid lidt længere. Det, der er lidt sjovt ved Finse, det er jo, det er et sted, hvor man kan komme på cykel. I kan se, der er cykeludlejning derovre. Jeg er kommet cyklerne her med Tine i 17. Det skal jeg nok linke til. Jeg er kommet på ski med Tine i 18 hertil. Og mig og Karen, vi gik i 19 fra næste station. Og så rundt og ned til en af de andre stationer. Det er også nogle andre til. Så nu skal vi have rygsækkene på. Så skal vi gå kort. Og så skal vi ellers i telt. Og Karen, hun har fjeldbordklædningen på. Det skulle være, der har været pisse regnvejr i de sidste 3 uger, jeg har tjekket, og i går og i dag skulle sige til virkelig meget regn. Men nu er det tørvejr, så vi håber. Og nu går vi en 2-3 km, så slår vi lejr, og så nulstiller vi. Og så er vi klar til et rigtig fjeldeventyr. Ja, i hvert fald. Thank you.
Godmorgen. Onsdag den 26. juli. Vores første rigtige dag. Og vi har været afsted i 30 minutter. Og vejret er med os. Det kommer måske lidt regn i eftermiddag, men vejrudsigten er allerede blevet meget bedre. Jeg havde en god nat. Selvfølgelig køligt, men ikke vanvittigt. Og så er det lige det der med at pakke et lidt fugtigt telt sammen, fordi der har været lidt regn i nat, og selvfølgelig kondensen, men alt er meget vådt heroppe. Og det er også fordi, der har været regnvejr meget længe nu. Så nu er vi på vej opad, og så kommer hovedparten af turen til at gå nedad Morrica. Velkommen til den første dag på far-datter-turen fra Finse til Ryka. Og i dag er onsdag den 26. juli, og vi har gået 14,35 km på 6 timer og 10 minutter.
i fortiden, der var jo præmennesker, der var neandertalere, der var andre menneskeraser, der uddøde, og så er der jo håbet for fremtiden, som tror, at de kan tørre telt ved at blæse, når sin far fortæller det. Det kan man ikke. Man skal være en god far. Vi har gået 16,4 km på 6 timer og 40 minutter. På dag 3. Det er blevet sådan lidt mere sletteagtigt med græs og små buske. Men det er hårdt. Vi har lige gået op ad en mega stejl bakke. Jeg kan næsten fornemme det ude bagved os. Så nu skal vi bare lige det sidste stykke op her. Og så tror jeg, vi kan nyde det lidt mere på en strækning, der går lige ud eller nedad. Så holder vi lige pause her. Vi har gået 5,5 time og omkring 16 kilometer. Men vi er begge to ved at være træt. Og nu er stien blevet god igen. Vi har virkelig haft et sumpet område, så det har været hårdt. Så er der mange myg og fluer efter karen. Jeg mærker dem ikke så meget. Men vi har været godt brugt. Vi skal lige have et par omgange mere. Men heldigvis så er det smukt. Rigtig, rigtig smukt. Velkommen til dag 3 her på far-datter-turen fra Finse til Rykan. Det er blevet fredag den 28. juli. Vi har gået 17,59 km på 6 timer og 16 minutter.
på morgen, så blev det lørdag den 29. dag 4. Og ja, det er toget. Helt og flot. Og solen er stille og roligt ved at brænde af. I kan ligesom fornemme det blå himmel over der. Ikke en regnbue, men sådan en bue i togen. Så det skal nok brænde af. Og så venter vi spændt på, hvad dagen ellers vil byde. Velkommen til dag 4 her på far-datter-turen fra Finse til Rügen. Det er lørdag den 29. juli. Vi har gået 18,73 km på 6,5 timer, og det blæser. Så blev det søndag den 30. juli, og klokken er 10, og nu slapper vi ikke mere. Vi har været rigtig heldige de første par timer, og zigzagger os igennem. Der skulle komme mange byer her i dag, men det skulle klare op i aften, og så skulle vejrudsigten til bedre ud. Karen, hun har også pakket hele den her om. I kan se, at den klarer, vi har gået det om, så timingsmæssigt har vi gjort det rigtig godt. Så nu håber vi ikke, det var alt for længe. Velkommen til søndag den 30. juli, og det er dag 5 på far og datter i Vildmarken-turen fra Finse til Rügen. Vi har gået 21,77 km på 7 timer og 20 minutter, og I kan lige se udenfor.
Nå, fik vi anden gang regnbyer. Og heldigvis ser det ikke ud til at vare så længe. Men vi nyder det. Kommer op af. Er glade. Elsker fjellet. Elsker sommerferie. Ligesom alle andre børn har sommerferie med en tung rygsæk. Går derud. Har det dejligt. Hej, velkommen til mandag den 31. juli. Det er dag 6 på far-datter-turen fra Finse til Rykan. Vi har gået 17,08 km på 6 timer og 10 minutter. Og vi har lejet her blandt andet, fordi det er op. Der er en mast, og vi har dækning, så du kan se det her. Hej, velkommen til tirsdag den 1. august, dag 7 på far og datter i Vildmarksturen fra Finse til Rykan. Vi har gået 17,85 km på 6 timer og 35 minutter i dag. Og trekanten derovre, det er det er Gavstatoppen. Bare vi i telt lige nu. Så er det onsdag den 2. august om morgenen. Vi valgte at tage en lidt lille rute ned.
fordi så kommer vi ned til sabotagestien. Så kan vi få den med. Det ser ud til at være godt vejr, i hvert fald frem til middag. Vi har lige haft gavstart bagved med den flotteste morgen med sol og skyer, og i går uden skyer. Så er lige rendt ind i en rype, så det var helt fantastisk. Så nu skal vi bare ud på helt små stier de næste 4 km. Så er vi på vej ned ad fjellet. I kan se, at vi er i skoven nu. Og det er ikke helt, men vi er på vej ind i historiens fodspor med telemarkens helte, de her sabotagegruppe af nordmænd, der var blevet trænet i England, som skulle ned og springe kraftværket hernede, eller kælderen rettere sagt, hvor man lavede tungt vand. Så nu er vi på vej ned fra fjellet. Ikke lige præcis, hvor de gik ned nødvendigvis, det ved jeg. Kan jeg ikke finde ud af, men vi kommer ned til det, der hedder sabotørstien, hvor er det den sidste vej, de gik ind, den kommer vi også til at gå. Så nu har jeg lige fortalt Karen en masse om historien dengang, som jeg har siddet og læst og set en tv-serie om, sådan at jeg er godt forberedt. Det er også fedt, men det er altid hårdt at gå nedad, så nu vil vi lige koncentrere os om det, og så komme ned og så igennem sabotørstien, inden vi skal på museum. Hej, velkommen til dag 8 her på Far Datter i Vildmarken fra Finse til Rykan. Det er onsdag den 3. august. Vi har gået alt 21,78 km på 7 timer og 35 minutter, men fordelt på 16,76 km på de første 5,5 time, og så gik vi yderligere 5 timer på en lille times tid. Lidt farpoing. Karen får lov til at sove længe. Jeg sidder og drikker te og noterer lidt af mine noter og sumper. Sådan er det, når man har en reservedag på tur. Og det er vigtigt med reservedage på vandretur, fordi man ved aldrig, hvad man får derude. Lige pludselig kan du have dårligt vejr, som du ikke kan komme frem af. Eller at en slår sig og har brug for en halvdags hvile. Så hvis du skal på vandretur, altid sæt lidt ekstra tid af, end du egentlig har brug for, fordi man får meget tit brug for det. Men har man ikke brug for det, så er der bonusdag, hvor man kan sove længe. Kom ind i byen, slap af,
og kom godt hjem. Nu vil jeg drikke noget mere te. Hej, velkommen til dag 9 på far-datter-turen fra Finse til Rykan. Vi har gået 3,01 km på 40 minutter i dag. Og I kan se, vi står i Rykan, og Rykan gæstegård her. Har jeg været den barmhjertige far, og så har jeg booket et værelse. Tak for, at I vil følge med. Og jeg dukker jo nok op, når der er nye ture og nye tiltag inde i mit univers. Og ellers, hop ind på min hjemmeside, kom ud. Der er jo masser af råd, vif og vejledninger og gamle film at dykke ned i. Hej.